De nyeste anbefalinger om at genopdage de analoge materialer, kan man jo sige, falder på et tørt sted. Vi vil gerne have fordybelse, vi vil gerne have indsigt, vi vil gerne have overblik, og vi vil gerne have refleksion. Og det er noget af det, vi kan få med analoge materialer. Men hvad skal man vælge? Hvornår skal de indgå? Og kan vi lige pludselig bare springe fra det ene til det andet? På det her kursus Nyt Liv til din kommende årsplan, der får du nogle nye overskrifter, du får idéer, du får overblik, og så får du også nogle advarsler for, hvad man måske ikke skal gøre. Du kommer til at opleve muligheder, selv afprøve dem, du kommer til at have det sjovt, og til at spare med dine kolleger. Og så kan man sige, at du også får fyldt tasken op og får hovedet klart, sådan at du på en eller anden måde bare lige kan gå hjem og få fikset den her årsplan. Jeg sidder med et lille udvalg af de gode analoge materialer her. Der er mange flere, og jeg har bestemt mere end én taske fyldt, når vi ses på Balle den 4. april. Hej så længe.